ledd av internasjonaliseringen av Oslo Symposium så har vi også en taler fra Danmark. Han driver Danmarks svar på Norge i dag, den kristne ukeavisen Utfordringen. Han har skrevet 15 bøker og er en sentral person i dansk kristenliv. Mine damer og herrer, ta vel imot redaktør Henry Nissen. Ja, tak fordi at jeg kan få lov til at tale til jer nordmænd. Jeg håber, I kan forstå, hvad jeg siger på dansk. Jeg er journalist, har været journalist i 37 år, og jeg er som sagt chefredaktør for den her avis i Danmark, der hedder Udfordringen. Og det, jeg vil sige noget om i dag, det er om medierne. Kender I det udtryk, at man siger, at man sætter kikkerten for det blinde øje? Det har vi i hvert fald i Danmark. Det var Lord Nelson, den engelske sørøverkaptajn, kan vi næsten kalde ham, da han angreb København i 1801, hvor Danmark og Norge for øvrigt var et kongerige, da satte han kikkerten for det blinde øje. Han angreb, og danskerne hejste det hvide flag. De ville gerne forhandle. Og der var en officer, der sagde til Nelson, se, de hejser det hvide flag. Men Nelson, han var blevet blind på det ene øje, og han tog kikkerten for det ene øje og sagde, jeg ser ingenting. Det samme oplever vi i dag med medierne. Medierne har ligesom et blindt øje. Der er ting, som medierne ikke ser. Der er ting, der bliver frasorteret gennem nogle filtre. Det er ikke fordi journalister er onde mennesker. Ikke nødvendigvis onde mennesker. Men vi har nogle filtre, som vi ser verden igennem. Og jeg vil nævne nogle af de filtre. Den vigtigste, synes jeg, er, at hele den religiøse virkelighed, hele den åndelige virkelighed, den ligesom ikke eksisterer i medierne. Når man skriver om det religiøse, så er det mere sådan som en social bevægelse, noget filosofisk osv., men det overnaturlige, det kommer ligesom ikke ud i medierne, det skærer man fra. Og det hænger sammen med, at hele samfundet ses ud fra en materialistisk vinkel. Man ser det i den her lille materialistiske kasse. Og det, der ligger udenfor det overnaturlige, det ser man bort fra. En anden ting, som heller ikke kommer igennem, det er, at holdninger, der ikke er politisk korrekte, de frasorteres. Og jeg tror næsten, det er værre i Norge, end det er i Danmark. For i Danmark må man godt sige nogle ting, der er provokerende. Men det ser ud som om, I er vældig pæne mennesker i Norge, og der er mange ting, som ikke må siges højt. Og derfor tror jeg, det er vældig vigtigt, at I holder sådan nogle møder som det her symposium, hvor tingene kan få lov at komme frem. Men vi oplever også nogle mærkelige ting i Danmark. For eksempel så har vi en kendt debattør, som hedder Iben Tranholm, og hun skrev et indlæg i et russisk medie om, hvordan Europa var på vej væk fra sit kristne grundlag, og at det derfor var ved at bryde sammen. Og der var et EU, altså et europæisk agentur, der stemplede det som fake news, falske nyheder. Men der var ingen nyheder i det. Der var kun holdninger. Og de holdninger, dem ville man ikke have frem. Så det blev stemplet på den måde. Og det er selvfølgelig fuldstændig urimeligt. Den tredje ting, jeg vil nævne om filtre, det er positive nyheder om Israel. Det er vældig svært at få positive, gode nyheder om Israel igennem medierne. Derimod så er det selvfølgelig det modsatte, sker hele tiden negative nyheder om Israel. Og det er så grelt, fordi man kan tænke på, at der er masser af dårlige historier, man kunne fortælle om palæstinenserne. De har nogle ledere, som ikke bare er korrupte, men som også er racistiske. Men dem holder man ligesom hånden over af en eller anden mærkelig grund. Så der er noget, der ikke hænger sammen i mediernes behandling. Vi ved også, at dengang Gaza-krigen brød ud, der havde palæstinenserne sendt 8.000 raketter ind over israelske byer. Men medierne i Vesten havde næsten ikke fortalt om det. Og da så Israel endelig angriber Gaza,
så bliver Israel hængt ud i hele verden som nogle forfærdelige mennesker. Men baggrunden kendte vi ikke, fordi medierne ikke havde fortalt os hele sandheden. Det fjerde, som jeg har lagt mærke til, det er, at opdagelser, som har noget at gøre med Bibelens verden, Bibelens troværdighed, de kommer heller ikke igennem. Det er vældig svært. For eksempel så var der i 2008 et stort fund på Mount Ararat, det bibelske bjerg, hvor Bibelen siger, at Noahs ark strandede en gang for 5.000 år siden. På det bjerg, der fandt man i 2008 et kæmpemæssigt træskrog, en træstruktur. Den ligger 5-10 meter under jorden i 4.200 meters højde, hvor der aldrig har boet mennesker. Den nyhed kom så frem i 2010 i Kina, i Hongkong, i Holland, men medierne fortalte næsten ingenting om det. Jeg var så begejstret for den her ting, at jeg skrev en tyk bog om det. Og jeg tænkte, jeg havde vældig travlt, så jeg skrev dag og nat i et halvt år for at få den ud før alle andre. For jeg vil gerne være den første, der fortalte om det her fantastiske fund. Fordi hvad enten det nu er fup eller det ikke er fup, så er det fantastisk, at man finder sådan et skrog på toppen af Mount Ararat. Men jeg kunne godt... Jeg kunne godt have brugt lidt mere tid på det, fordi indtil i dag, 7 år efter, der er det den eneste bog i hele verden, der fortæller om det her fund. Og når man tænker på, at så snart man finder et lille stump af en vikingebåd, eller en knogle fra en dinosaur, eller noget i den stil, så bliver det fortalt vidt og bredt, og tv-selskaberne står på nakken af hinanden for at fortælle den her historie. Der er ingen tv-selskaber, der har fortalt om det her fund. Og... Så det viser bare noget om, hvordan tingene har en evne til at forsvinde i mediernes filtre. Man kunne også nævne sådan ting som de store folkevækkelser, der foregår i Sydamerika, i Afrika, i Asien, hvor millioner af mennesker bliver kristne. Det hører vi næsten ingenting om. Jeg har selv skrevet en bog om Mozambique, hvor der er en vækkelse for øjeblikket, der har påvirket mellem 1 og 2 millioner mennesker. Man mener, at der er mellem 1 og 2 millioner mennesker, der er blevet kristne i Mozambique inden for de sidste 10 år. Det har betydet, at de 2 nordlige provinser, som tidligere var muslimske, de kaldes i dag for kristne, fordi der er simpelthen så mange kristne. Men den slags ting, dem hører vi desværre alt for lidt om, hvis ikke vi læser de kristne medier. En sjette ting, som jeg har lagt mærke til, det er forfølgelse af kristne mindretal. Det er der andre talere, der har været inde på. Vi ved jo, hvad der foregår i Mellemøsten osv. Og det er bare helt utroligt, at både medier og politikere er meget mere opmærksomme på det folkedrab, der foregår. Det syvende, jeg vil nævne, det er kendte mennesker, som bliver kristne. Når man tænker på, hvor meget sladder, der står i aviser og vises i tv-kanaler osv., så er det egentlig mærkeligt, at alle de kendte skuespillere og filmfolk osv., der bliver kristne, det hører vi ikke om. Vi hører om skandalerne, men vi hører meget sjældent om, at de har en kristen tro, og ellers er det i hvert fald på en negativ måde. For eksempel Bob Dylan, som fik Nobelprisen her for nylig, han har lavet... 3 kristne CD'er, som er så stærke i teksterne, at de hører hjemme i frikirker og bedehus og så videre. Og det bliver næsten ikke nævnt i forbindelse med, at han får Nobelprisen. Det 8. jeg lige vil nævne, det er konservative holdninger generelt, og det vil så også sige, de kirkelige holdninger, de har en tendens til ligesom at blive frasorteret. Dem vil man ikke rigtig have med ind i medierne. Og det har været endnu værre end det er i dag. Der er en svensk journalist, som hedder Göran Skytte, og han var tv-journalist og lavede et program, hvor de havde 1 million seere. Så det var et meget stort program i Sverige. Og han lå på venstrefløjen, og han har nu skrevet en bog, efter han er blevet kristen, hvor han skriver, den hedder Omvendt-bogen. Og der fortæller han om, hvordan han og de andre journalister og tv-folk på det tidspunkt følte, de havde en moralsk ret til at omstyrte samfundet gennem medierne. Der var det venstreorienterede, det kommunistiske osv., der ligesom var problemet på det tidspunkt. Det var i 90'erne og 80'erne. I dag,
der tror jeg ikke, det er det store problem med det venstreorienterede. Ikke så meget. Det, der er det største problem i dag, det er den her politiske korrekthed. Det med, at man vil ind mod midten. At der er rigtig mange politikere og kendte folk, der ikke tør sige, hvad de mener, men som siger, det der snævert ind i midten. Og det er desværre også et problem blandt kristne. Så vi kunne sige, at, vi har en del af ansvaret selv, for hvis ikke vi selv siger det, vi tror på, hvordan skulle det så kunne komme i medierne? Medierne, de er jo kendt for, den frie presse er kendt for, at den skal tilstræbe objektivitet og neutralitet. Og det har, sådan har det været i 100-200 år næsten. Men på det sidste, inden for de sidste 50 år, der er der sket et skred, så det ikke længere handler om at være objektiv og være neutral, men det handler om at køre underholdning igennem og køre nogle bestemte meninger igennem, uden at undersøge tingene ordentligt. Og når vi snakker om et konkret eksempel, kan man jo sige valget af præsident Trump i USA, hvor der jo nok ikke er nogen af os, der er i tvivl om, hvad medierne har ment om den sag. Fordi der er ikke nogen, der behøver at beskylde medierne for, at de ikke har været objektive, for alle har vidst, at næsten alle medier har været på Clintons side. Og der kan man sige, ja, det kan godt være, at Trump han er en speciel person, men medierne skal være objektive. Og det mangler i det her tilfælde. Til slut vil jeg bare sige, at det er vigtigt, at vi gør os klart, at de nyheder, de reportager, vi ser, også de film, vi ser, de påvirker os. Og ofte så dannes de ud fra en ikke-kristen holdning, en verdensanskuelse, som er materialistisk, hvor det overnaturlige ikke eksisterer. Nogle gange lige fra en antikristen, ateistisk holdning. Og derfor kan vi ikke bare tro på medierne. Vi er nødt til at være kritiske over for medierne også. Og som kristne, der har vi mulighed for ligesom gennem vores tro, gennem Bibelen, gennem Helligånden, at få ligesom noget nyt lys ind over det, og se, hvordan tingene måske i virkeligheden er. Og når man tænker på, at i kirkerne, i gamle dage også i statskirken stadigvæk, der beder man for kongehuset. Og det er sikkert også tiltrængt. Men i dag, der er det langt vigtigere at bede for medier, journalister og filmbranchen. For det er her vores holdninger dannes, og det er her, det falske skal afsløres, og det er her, sandheden skal frem. Tak.